For over et år siden, også på en helt anden kanal, der så jeg min egne videoer. Min allerførste video med cam på, og det var ikke køn. Og i dag, der switcher vi det op. Vi skal smutte til nogle andre end mig selv. Det hele skal jo ikke handle om mig, for vi skal nemlig se andre YouTubers første video. Og ligesom se, hvad kan de? Og jeg har haft idéen sådan over den sidste måned eller sådan noget, så var Simon 4 timer siden. Super. Så det er nok bare et tegn på, at jeg skal få det gjort. Jeg har ikke rigtig planlagt nogen, så jeg tænker, vi starter med Husum. Han har været her i lang tid. Han kender gamet. Han har 760 videoer, og vi skal 11 år tilbage. Og jeg har faktisk ikke set de her videoer, så jeg ved ikke, hvor meget jeg skal forvente. 11 år siden. Hold da op, der er musik. Er det copyrighted? Ej, okay, godt nok. Håber, I tager godt imod mine 28 dejlige subs. Velkommen til endnu en serie. Så han har slettet hans første video. Den type, det har jeg ikke engang gjort, tror jeg. Det burde jeg måske. 111.000 visninger. Falien, den kører bare. Goddag og velkommen til første afsnit af Hate på Hatersne. I mit første afsnit... Hate på Hatersne? Det vil sige, du har haters. Det vil sige, det er i hvert fald slet ikke din første video. Men lad os se, han virker... Jeg vil tage Mikkel BP op. Åh, vent så, hvad? Han tager bare... Jeg ved ikke, hvad der foregår. Er det hans egen haters, eller er det andre haters? Men han virker sådan... Han har karisma. Slash! Mikkel Bøtkjær Pedersen. Slash! Courage Brothers. Der bliver klippet lidt og sådan noget. Den første kommentar, jeg vælger at tage op, er sådan lidt lang. Spørg Mikkel. Hej. Hvorfor reagerer du på trolls? Du ender med at blokere alle dine fans, hvis man ikke må spørge om andet end. Har du en bror? Eller? Hvad er din ønske? Okay, det giver sådan lidt dårlig udgave af Joe Weller vibes, hvis man var der i 2016. Så der er nogen, der sådan spørger Mikkel. Jeg ved ikke, hvem Mikkel er, men det er ham, der er Mikkel BP. Og så reagerer han på hans haters eller sådan noget. Og så, eller hater han tilbage. Altså, i sidste ende, så er konceptet af videoen sådan set også lidt ligegyldigt. Det er mere sådan, hvordan er han på kamera og andre. Ret naturligt faktisk, ligesom man er i dag. Og kedelige spørgsmål som dem. Punktum. Lille A. Går du ikke i skole? Altså er det der med sådan, så klipper du ud af det næste klip, så er du sådan helt op i kameraet. Altså, det er udmærket, sjovt. Når man tænker på det. Ja, han skal stoppe med, altså det er ikke Fruit Ninja. Slash. Altså, det ved jeg ikke, om det var. Det er godt, hvad det var den gang. 2013. Ikke, dumme spørgsmål. Ikke dårligt. Så hører du bare ikke hjemme i denne del af YouTube. Lidt mærkeligt. Ja, lidt mærkeligt. Jeg ved ikke, om det er det, jeg skal til at sige. Kritik. Kritik? Nej, okay. Jeg har kritik til dig. Det er lidt mærkeligt, det her. Men jeg synes, ellers, det er okay. Du er sjov og gamer. Du må ikke være her. Gå over til de andre, D.O. Ja, han blev mobbet i skolen for det her. Ej, jeg synes faktisk, det er okay. Jeg er bare mor med på kameraet første gang eller noget. Det er en, hvor man tænker, der er noget galt med ham, men han hører også til på et kamera. Og der kan man bare se 13 år senere. Det passer åbenbart. Hvem er en, der er lidt mere rolig? Brohave. Jeg lærte at kende Brohave igennem den der burger, han havde på McDonald's. Smagte Brohave. Smagte den aldrig, tror jeg, men det var sådan, jeg lærte ham at kende. Men hvor langt skal vi tilbage? Vi skal også 11 år tilbage. Det uendelige hej. Så er det en sketch, eller hvad er det? Advarsel, denne video er random. Well, jeg tror bare, at hvis årstallet siger 2013, YouTube, især dansk YouTube, det var bare random. Advarsel. Denne video er meget random. Jeg håber ikke, det er hans stemme. Jeg håber, der er... Eller så er der i hvert fald gået i... Der er gået noget fuldstændig reverse på stemmen. Hamlej, vi ikke... Nej, det var det ikke, okay. Video. Ej, den var ikke god. Hamlej. Dig. Ej. Ja, han er ret i random. Med dig. Ej, var... Okay, vi er 15 sekunder inde. Goddag og velkommen til den her video. Ej. Tag den op igen. Goddag. Ej. Ja, goddag. Mit navn, det er... Jeg tæller ikke telefon. By the way, videoen er 1.16. Vi er 25 sekunder inden, og vi er stadigvæk ved introen. Hej, velkommen. Det giver mening med titlen. Så jeg er faktisk lidt i tvivl om, det er en rigtig video, eller om det er sådan, at ham, der vil starte en video, og så går det op for ham sådan, nå, det gik lidt galt, og så fuck it, så laver jeg det om til en video. Til den her video. Alt for dårligt. Det er også fordi, det virker legit. Det virker ikke som skuespil, det her. Det virker oprigtigt som ham, der prøver at starte en video, men det bare ikke fungerer ret godt. Og så har han bare tænkt sig at klippe det sammen. Velkommen til den her video. Mit navn er Rasmus, og du vil trykke play for en video, som... Nå. Og det er jeg ikke må sige. Ja, det er 100% ikke skuespil. Det gør det langt federe, at det ikke er skuespil. Kom så. Tag dig sammen. Hej, min... Jeg ved ikke, det er skuespil. Kom så, Rasmus. Kom så, Rasmus. Du har den. Fokus. Hej, min fej. Hej, min fej. Bra. Jeg vil sige, at mine introer, de sidder der som regel sådan nogenlunde, men tilbage i tiden, hvor jeg også lavet flere tusind videoer efterhånden. Det kunne også godt tage lidt tid. Også fordi jeg havde altid en tendens til at skulle snakke sygt langsomt. Eller hurtigt hedder det. Så det... Goddag. Ja, jeg tog lidt tid. Hvad var du galt med? Goddag? Goddag. Okay, det var mærkeligt. Nå, vi forstår pointen. Ja, ved du hvad, nu har vi 10 sekunder tilbage. Goddag. Mit navn, det er Rasmus, og du er lidt tryk play for... Ah, der
hvorfor det ikke må sige? Hvorfor er det, at han ikke må sige det? Hvad er der galt med at sige det? Men hvorfor er det, at han siger, at du trykkede play? Jeg har sgu ikke trykket på play. Hvad fanden betyder play? Fint, vi dropper det. Ved du hvad? Hvis det der det oprigtigt var hans første video, så er det faktisk meget sejt. Det er lidt random, men han kommer fint igennem. Der er lidt hyggelig musik, og han virker egentlig bare meget uskyldig i videoen. Selve videoen, den er random. Men vi skal også hen, for han begynder at lave videoer, der er lidt længere. Han har også lavet Bror i skyggen. Hvornår havde han sin første banger? Det var ikke den første. Nej, det føles som prank. Ja, den her video. Hej sammen, velkommen til. Jeg har modtaget. Prøv at se, hvor sød uskyldig han er. Bang! Racism. Den var ikke god til video. Men ja, det er 10 år siden jo. Og det er ikke mig, der er vinden, by the way. Okay, hvad med Morten? Fordi Morten lærte jeg at kende igennem Facebook med alt hans Rita show og Paradise Sketches, tror jeg primært det var. Så jeg forventer faktisk, at han har instant succes. Ikke de her visninger af kind of succes, men sådan okay succes. What the... Hvad? Alle videoer har bare visninger! Okay, så jeg havde ret i, at han havde succes. Så Morten har ikke nogen videoer, der ikke har visninger overhovedet. Vi skal hele vejen hen til den her, for vi har under 100.000. Ej, der er skovekspærk, når man. Naja, 3 år. Okay, det må også være sjovt at kigge tilbage på. Jeg ved ikke, om den overhovedet var tiltænkt til en Morten Mønster YouTube-kanal, eller om det bare var sådan, og vi har det her video, vi lige poster. Men Hej og velkommen til. Okay, jo, det var det vist. Okay. Naja, 3 år, det er 11 år siden. Det er så crazy, når man bare... Nu må tænke, hvor stor hun er nu. Større YouTuber end jeg er, mand. Nå, men lad os se. Hej og velkommen til min vlog. Jeg har taget min mor med mig. Hun var bare klar på kamera for dag 1 af. Og Morten direkte ud af Sunny Beach, tydeligvis. Han har også lige set, der kørte? Sommer i Sunny Beach. Han har lige set et program der. Lige været inde på Arto, set frisyren, og så har han bare fyret copyright bass pump music. Eller non-copyright. Jeg tager min mor med mig i dag, fordi det er min lille søsters fødselsdag. Og hvad sker der for vildt? Er det fordi, at han så Sommer i Sunny Beach, og var sådan, fuck, dem der, de er sygt brune. Det kan jeg ikke gøre. Så hvad gør jeg? Jeg flækker bare et eller andet random ass filter på. Hvor gammel bliver hun, mor? Hun bliver 3 år. Og hvilken dag er det, mor? Okay, det er sygt nok, at første video er legit. Men igen, det er fordi, han kommer på Facebook, men overvej, hvis hans første video er sådan, hvor familien bare er med, og det sådan virker naturligt og sådan noget. Oh my god. Jeg skal lige have den til at få, jeg tror ikke, hun kan høre sådan. Mor, jeg spurgte, hvilken... Okay, det klipper han. Det klipper man bare ikke ud. Fair nok. I dag er det. I dag? Ja. Jamen, det er ikke dag, hun Ved du hvad, jeg synes det er sygt fedt, man næsten kan høre dem. Jeg synes det var endnu federe, hvis man lige fede ekstra meget op for musikken, så man sådan slet ikke kunne høre dem. I dag det er en følelse, men vi holder det i dag, eller fejrer det i dag. Okay, den her video, den er ass, Morten. Det er 30 sekunder inden, og jeg ved stadig ikke, de snakker om Nias fødselsdag. Jeg ved stadig ikke, hvad pointen er. Og hvor kommer så altså bare clips med hende, eller hvad? Og der er hun, hovedpersonen. Lidt sløret. Der var hun. Hvor er det en crazy verden, vi lever i. Altså sådan, overvej bare at vokse op, og du bare... Så hun får stukket en kanal i hovedet et par år senere. Bang! 11 år senere. Her er vi. Hvad hun ikke har opnået på den tid. Der har vi fødselsdagsbarn. Og det var hun ikke tilfreds med. Hold da op. Får hun gaver? Ej, hvor må det være sygt. Hvad fanden var det for et filter? Ja, okay. Inden jeg får alle mulige sygdomme, epilepsi og you name it, så er det vist fint, vi kommer ud. Men hey, tillykke med Naja. Eller ja, til Naja med fødselsdagen. Okay, og alt det der. Vi skal måske arbejde lidt på kamerakvaliteten, men det har Morten også fået styr på siden da. Okay, hvis der er en der rigtig OG, Christian Kulmbach. Han har lavet det i lang tid. Ældst. Også 13 år 8 sekunder! Hvordan kan du lave en vlog på 3 minutter? Det er bare, YouTube var bare mere simpel dengang. Yes, Christian. Så det, han ramte, han forstod gamet. Han havde altså også været på Arto, skal jeg love for. Nå, tæller det her overhovedet som en react? Jeg når lige at blinke, og så videoen overstået. Åh, oh, okay. International, my shirt shift made for fun. Okay, det har... Jeg... Try not to laugh challenge. What? Nah, hvordan gjorde han det? Hvordan gjorde han det? Ej, det var crazy. Det skal vi se igen. Shit. Ham her, han bliver the real deal. Det er next level, det må man bare sige. Det var content. Vi må lige se, hvad han ellers har. Det der, det tæller da ikke. Episke tider i livet 1. Lyder nærmest som en hel sketch show. Så skal du hugges brønden. Ja, han havde allerede scratch sound effect inden. Den har også haft et par gange. Black barsne og sådan noget. Okay. Der blev cuttet lidt. Ja, det skal nok gå, for eksempel. Nu er jeg skal nok bare. Okay, så han er basically en seriemorder. Oh, han skal bare... Nej, det er okay. Jeg ved, hvad der kommer til at ske.
Godt klippet. Nej, jeg ved du hvad? Direkte ud af, altså den Oscar. Kedelig aften lige med what the fuck, episk. Det der, det var sygt episk. Det må man bare sige. Episk, det er det nye. Come on, you now, dog og det der. Vi skal episk tilbage i 2024. Det er det, man skal sige. Shit, det var episk, bro. Come on. Der kommer også lige en toer. Skal vi ikke snydes for? Ja. Okay. Det kan jeg ikke finde ud af at gøre det der nu. Jeg tror ikke, jeg skal se træerne. Jeg ved du hvad, det er faktisk fint, den anbefaler med Gøendal den der karakter. Det er lidt den vibe, jeg får. At det var, når de planlagde en video, så var det sådan, der det endte. Og så 13 år senere, så står han med en graviditetstest, der lige pludselig er positiv. Specielt gut. Meget flink. Jeg har faktisk lyst til at se Dingo. Hvad har Dingo lavet? Fordi han lavede jo... Havde han ikke en anden kanal først? Nej, okay. Han startede bare med FIFA. Ah, så er det FIFA sikkert. Ja, for han startede med FIFA på den her. 6. Og han lige var lavet YouTube så lang tid. Top 100. Jeg så den. Jeg så det i 10 sekunder, så gad jeg ikke mere. Vi får en 92 plus rated spiller. Jeg tror, det er Lewandowski. Det er bare en mand, der bare hader sit liv. Hold da kæft, mand. 96 i verden. Ja, det betyder noget selvfølgelig. Det her, det var så bare en mand, der knap nok kunne tjene sin egen computer. Han skulle selv formå at optage og redigere. Hvordan den her video, den overhovedet er kommet op på YouTube, det fatter jeg intet af. Johannes, han har reddet den her mands, ikke blot karriere, men også liv, altså. Hej folkens. Velkommen til min allerførste video. Og du, personligheden, den shiner bare igennem. Det må man bare sige. Baggrundsmusikken, PlayStation, der er også bare kører. Skal vi lige køre? Skal på her. Som I ser her. Ah, man kan køre det så tydeligt, men der er en PlayStation, der kører. Altså, jeg vil sige, den går, han skal falde lidt ned. Jeg er simpelthen ved at blive blæst bagover. Det er for meget energi til mig. Det kan jeg faktisk slet ikke klare, det her. Endte jeg som nummer 96 i hele verden. Nå. Yeah. Nå, dang kling, hvad siger vi? Ja, damer, lad os komme ind til det. Det er nu, det gælder. Det er bare nu, det gælder. En Prøv at se, hvor glad han er for at skal lave YouTube og for at åbne rewards og alt det her. Det stråler ud her. En pakke med 11 informs, det er vanvittigt, hvad man får. Det er fuldstændig vanvittigt. Jeg synes godt, at han kunne gøre kamet lidt større, faktisk. Men man kan næsten se, hvad der er på skærmen. Her ser vi dem. Fantastisk. Altså, hvor er det lækkert. Hvor er det lækkert. Så. Kom nu, EA. Hvad siger vi? Giv mig Messi igen. Der er ikke noget, eller hvad? Det ved jeg ikke, om der er. Musikken op. Messi. Og en god bro. Det er godt at have en god bro sound effect. Det kan jeg sådan noget. Det er slet godt nok i... Og man kan lige høre PlayStation-lyden, der kommer igennem controlleren ind i mic'en. Come on. Ja, lad os bare sige, der er sket lidt med ham siden 6 år siden. 14. oktober 2017. Har du selvfølgelig lavet YouTube så lang tid? For det anede jeg slet ikke. Okay, nogen jeg faktisk ikke aner så meget om. Det er jeg som Mika. Jeg føler, de kom lidt ud af ingenting. I forhold til, hvad de var værd for sig. Men deres første video på egen kanal. Er det bare instant banger? Og hvor lang tid har deres kanal egentlig kørt? Ej, du starter ikke på et bryllup. Det er sygt at starte på et bryllup. Så har du også bare peaked. Men ja, faktisk har jeg set den. Er den så også bare perfekt dokumenteret? Og de leger David Dobrik dernede med 420. Kom, hvad har I til mig, Jas og Mika? 24. august 2019. Der kører. Der er en gård. En trekantet for. Come on. Men hvor gamle? Så de blev gift for 5 år siden. Men hvor gamle var de lige? Jeg ved ikke, at det var alt det her kristne og sådan noget. Jasmin var 19 år. Mika 22. Mika bor 43 sko. Okay, man skrev også bare alt i bioen dengang. 22 og 19. Så går man op i sin religion. Fair play. Overvej, jeg skulle have været gift i 4 år, hvis det var mig. Men det er godt lavet. Men okay, de kendte også til YouTube hver for sig jo. Altså, det gjorde det jo. Hvis jeg bare skriver Mika. Ja, tænk i Lise, lige hvad jeg tænkte. Så det var det eneste, han havde. Det var Tobias og Mika. Der var ikke andet. 9 år. Ja, ja. Bum. Åh, på overvej, der er sådan, der er mange af jer, der aldrig kommer til at se sådan en dag i jeres liv, sikkert. Hvis den kunne tage en CD eller en kassettebånd. Shit. Det er altså ikke Bluetooth. Men der er stil. Ja. Der er... Jeg siger ikke, han har haft et glow op, Mika. Men det har han lidt. Jeg ved ikke. Det kan godt være, det var Justin Bieber-tiden, hvor man lige havde håret til... Ned over øjnene. Men jeg har også en dårlig hårdag. Det har regnet. Okay, jeg lavet. Men du ved, så lige huden på, der sidder det løs. Det var lidt bips. Okay, de er Tobias og Mika. Sindssygt. De skal nok blive store en dag. Jeg tror på dem. De burde lave en sang om mælk. Det tror jeg vil bange. Det sidste. Det kan være, vi gør det her igen i fremtiden. Jeg bliver nødt til at se, apropos at komme på Facebook af, ligesom Morten, så har vi... Det eneste for gutterne jo. Oscar Elias, det har selvfølgelig kender du det. Hvad har deres første video været? De har lavet 528 videoer. Kom fra Facebook af, men det var vel ikke så meget video. Jeg tror faktisk bare, det var memes, der var stjålet fra udlandet. Men det er en anden sag. En dag i Randers. 8 år. Okay, never mind. 8 år siden med Brisse. Eller hvad?
Eller er tiden bare gået hurtigt? Har de stadig... Nej, de lavede Facebook inden det her. Er det bare så lang tid siden? Ja, det er det sgu ikke nok. Fuck, tiden den går hurtigt, mand. En dag i Randers 2. Lidt sygt. Og så har vi fodboldshow med Brise 2. Hvor er etterne henne? Nå, en dag i Randers 1. Den er hernede. Der er noget, der ikke rigtig hænger. Hvordan kan du uploade en 2'er før en 1'er? Ja, fuck it. Så Facebook, det var bare Oscar Hole GG. Det var ikke sådan en, kender du det? Det ved ikke, om de overhovedet hedder derovre. Det var nok bare Oscar, så fair nok. Nå, en dag i Randers, og vi starter med nyhederne. Med en banger jingle. Okay, dog den amerikanske. Ja, så lidt der stod Los Angeles i hvert fald. Hej og velkommen tilbage. Her står vi igen i dag i Randers, hvor vi skal se, vi skal lidt ud i gaden. Ja, folk siger altid, at de aldrig kan se forskel. Det er 8 år siden. Hvis jeg ender med at tage fejl nu, så bevarer, så ser jeg dum ud. Jeg synes, det er så tydeligt, at det her det er Elias. Og folk siger bare, at de kan aldrig se forskel. Jeg synes, det er ret nemt. Jeg ved ikke, om det er bare mig. Så hvis det her det ikke er Elias, så er der noget galt. Lad os se, om vi kan fange en her på vejen. Se, om der kommer en her. Der kommer en her. Ja. Det er Anders, der bliver lidt taget en cykel. Ja, goddag. Vi kommer fra Breaking News. Ja, det er en dejlig mic. Det var os. Det er et spørgsmål. Ja, det er sgu også værd. Jeg klapper hurtigt derude, Anders. Åh, oh, mand. Hvad mener du? Ja, det er Oscar. Ja, det er en dag, der har man en cykel. Den dag har man ikke en cykel, altså. Jeg lider med 2 kilometer. 2 kilometer! Du kan bare tage cyklen, jo. Du kan løse cyklerne. Selvfølgelig, hvis den er låst, så er det svært. Hun er låst. Det vil være så meget lettere. Oh God. Altså, jeg vil sige, selvfølgelig kvaliteten lydmæssigt er stinkende ringe. Ældste kommentarer, 24, ja, okay, nevermind. Og det nyeste, det er folk også bare tilbage. Like, du ser den i. Ja, det skal jeg love for. Ja, fuldstændig rigtigt, præcis. Ja, præcis. Jeg vil faktisk sige, jeg synes faktisk, det er meget godt på den måde. Altså, ideen er fint veludført, og det er faktisk meget altså sjovt. Bevares, lyden er ikke så god. Nej, det er mine mors. Men hvor er det så, I finder de her cykler henne? Jamen, det vi for eksempel kan finde på at gøre, det er at lægge på fucking lur. Man kan godt se igen, nu nævnte jeg lidt det der med de 2 dages memes fra på Facebook fra et andet sted. Jeg gætter lidt på, der kommer noget Magnus Milang frem nu, et citat der. Ude i en skole, eller en lille børnehave for eksempel, der er et eller andet lille lorteunge kommer gående. Og hvis det er sin cykel, uden at låse den, så springer vi frem, så tager vi cyklen. Og så løber vi, mand. Så det er jo, hvis man, altså, if you know, jeg kan faktisk ikke huske, hvad det program hed. Men det var det samme program med Jeppe K og det der. Det er jo selvfølgelig taget derfra. Jeg tror også, det var noget af det, de fik lidt trash på den gang. Men hvis man kan sætte sit eget twist på det, så er det vel game to game. Hvis bare det er sygt at starte med toren. Men Brise og, altså dem fodbold, der er bare noget, der ikke hænger sammen. De kan ikke spille fodbold. Jamen, jeg er jo nok den bedste i Danmark. Ja, det er du satme ikke, nej. Okay, ja. Oh, hey. Jeg har også brugt den her til mange pack-openings tilbage i tiden. Tror jeg. Ellers er Rose for sjov i hvert fald. Oj, oj. Den er forventet. Jeg forventer bare, at der sker noget vildt på drømmen. Det er faktisk bare det, jeg skal se. Kom så. Eller en glidende takling. Jeg kan selvfølgelig gerne have en glidende takling. Ja. Jamen, altså, det der... Ja, Destruction har jeg brugt mange gange. Det i dag, det er, at jeg skal ud og mødes med en gut, der hedder Brian. Så jeg har set lidt af hans video på Facebook. Men det er jo fint lavet det her. Det er jo okay klippet og sådan noget. Det der er udmærket. Han ser ikke særlig god ud. Ja, det men ved jeg så ikke, om han gør. Men der er ingen, der bedre end mig, så jeg skal lige ud og give nogle tæsk. Så det er det, jeg skal nu. FC Fyn simpelthen er det en gammel trøje og kappa som spons. En gammel trøje på nogle gamle drenge på en gammel video på en kanal, der ja, den er vokset siden, tør jeg godt love. Men ja, jeg tænker også bare, at vi lukker den der, så vil det rundt omkring på dansk YouTube. Det kan være, man skal gøre det her igen, se nogle andre. Åh, hvorfor så jeg aldrig sådan Matt og Kraus og sådan noget? Det burde jeg da ikke gjort, det var meget sjovt. Det kan være, vi gør det igen i fremtiden. Og der er helt sikkert nogen, jeg har misset derude. Men ja, hvis I kunne lide videoen, må I gerne smide like og subscribe, hvis I er nye. Ses vi igen næste gang. Hej hej.